Mit navn er Margrethe Vestager. Jeg er næstformand i EU-kommissionen, og jeg har ansvaret for, at vi får det bedst mulige ud af digital teknologi. Det lyder meget, meget stort og fint, men det er egentlig bare at finde ud af, hvordan får vi bedre sundhed, hvis vi bruger teknologi? Hvordan får vi færre trafikuheld, når vi bruger teknologi? Hvordan kan vi måske få bedre uddannelse, når vi bruger teknologi? Det har jeg ansvaret for, men det er jo jer, der kommer til at gøre det meste arbejde. Lige nu der er der er faktisk ret vild konkurrence her på kloden, altså i vores verden. Kineserne vil en ting, amerikanerne vil en ting. Hvis vi som europæer vil være med, så skal vi gøre det lidt bedre. Der er stadigvæk mange europæere, som ikke engang rigtig kan... Altså, de har ikke noget, der hedder nem idé. De er ikke helt klar på, hvordan man ligesom får fikset tingene digitalt. Og det skal vi jo vide. Og samtidig så skal vi være flere, der har den helt spidse kompetence, som kan kode mere og lave kunstig intelligens og quantum computing og alle de der ting. Fordi så bliver vi faktisk ved med at kunne have et godt samfund, som det vi har i dag. Noget af det, jeg synes er svært, det er, at det hele går så hurtigt. Hvordan kan man være sikker på, at der bliver skabt nye jobs, når andre job de forsvinder? Så det er noget af det, som jeg selv er meget opmærksom på, at man har mulighed for at få ny viden, nye færdigheder, få uddannelse gennem hele livet, så man kan tage de jobs, der faktisk er der. Fordi det er jo sådan et samfund, vi gerne vil leve i. Ikke et samfund, hvor nogen de bare ligesom føler sig til overs. Jeg møder ret mange begrænsninger i mit arbejde, fordi det er svært. Danmark er jo meget, meget langt fremme, når det kommer til at gøre tingene digitalt. Andre lande er ikke så langt fremme, og nogen er godt på vej og vil måske ligesom springe over Danmark, hvis der ikke sker mere herhjemme. Så fordi vi er så forskellige steder, jamen, så er der mange forhindringer for at gøre ting på samme tid. Men det gør jo ikke, at man skal lade være med at prøve. Tværtimod, så er det en tilskyndelse til at gøre, hvad man kan, for at vi får det bedst muligt ud af det.